I næste weekend, den 28. og 29. august, lørdag og søndag, der sætter vi herude i Givskud Zoo fokus på dyrenes overtøj i vores event. I vores udstilling kan du se en masse pelse og fjer, uld, lære om, hvordan det er opbygget og hvilken funktion det har for dyrene, både med hensyn til at holde varmen og farver, camouflage. Kom og kig i udstillingen, og der er mange af de flotte pelse, som du også vil kunne få lov at røre ved, hvis du skulle have lyst til det. Udover udstillingen vil du også kunne se nogle flotte pelse, når dyrens overtøj bevæger sig hen over catwalken, og der vil også blive fortalt om dyrene her, hvor du kan lære lidt om dem. Vores skolestue vil være omdannet til et uld- og skindværksted, og her kan du blandt andet se, hvordan sådan en uldtot her, som stammer fra en kamel, bliver behandlet og lavet til tøj. Og der kommer et par uldeksperter og viser, hvordan man karter og spinder og sådan noget her. Og der vil de gerne være behjælpelige, hvis du skulle have lyst til selv at prøve, hvordan det er at spinde uld på en rok. Især for børnene vil der være mulighed for at filte bolde af uld og flette armbånd af alpaka-uld. Og så vil der også være noget kaninskind, hvor man blandt andet kan lave sådan en pung her til at tage med hjem. Det er altså i næste weekend, lørdag og søndag den 28. og 29. august, at du her i Givskud Zoo kan komme ud og opleve en hel masse om dyrenes overtøj og se en masse flotte skind og pelse.